snitter videre. Beckmann fyrer resolut af. 2-0 til Sønderjyske igen. Tommy Beckmann. Jamen, hvilken succes det der har været at få ham med igen. Tommy Beckmann her tilbage i hjembyen Aarhus. Der er han altså den grad indtil nu dagens mand i Skysovs. Det allerførste mål, Tommy Beckmann i tidernes morgen tilbage i 2002 scorede. Det var også her på Aarhus Stadion. Der bragte han Esbjerg foran i en kamp mod AGF tilbage i august måned 2002. Her Beckmann dukker ud. Første berøring. Ja, en afslutning. Og så ligger der bag Steffen Rasmussen. Pæn angreb går fra venstre bak, Delle Christensen op til Helinson. Tibjørn Poulsen, der ligger til rette for Beckmann. Men der var altså mange AGF'er hjemme, men de stod og kiggede fodbold. Nordbold bliver opfanget af. Men måske ikke undervurdere Antipas. Han er altså rigtig hurtig, og så er det nogle gange bedre, men simpelthen bare sparke bolden ud i zonen. Vibe kommer på tværs til at afslutte bare, min ven. Dygtig spiller op og se med hans såkaldte svage venstreben, så ligger han over det lange hjørne. Et super mål, og det synes jeg, han er fortjent. Han har kommet til så mange chancer i løbet af de sidste par kampe, og der er ikke noget at gøre. Rigtig godt sted for Reitor. Man ser jo tit de her forsøg, Alex. De mangler tit noget fart, når de bliver sådan krøllet rundt. Men den her havde god fart. Den havde lige nøjagtigt den fart, den skulle have. Fernandes finder Thorninger. Zuma rykker ind i feltet i stedet for at møde bolden her foran den. Det er flot! Det der kan man simpelthen ikke lave smukkere end Zuma. Biver for pokker, hvor er det flot, det der. Det er en af de helt store oplevelser. Og hvis det er målet, som FCK bliver danske mestre på, så tager jeg hatten af og siger tillykke. Det der er verdensklasse. Intet mindre end verdensklasse af Zuma. Så højt niveau er det sjældent at se i Danmark. Så atletisk. Så får den igen og igen og igen og igen. Prøv en gang at se der. Brysttæmning. Saksespark. Total balance. Han lopper den ind over i det lange hjørne. Og Mogens Krog. Ja, selv han må vel egentlig tage hatten af for den der. Det er fremragende. Det vil alle fodboldspillere vil tage hatten af for det her. Og alle fodboldtrænere, det er så smukt.